Mange mennesker, der starter med deres arbejde hjemme fra forretningen, vil gerne sikre sig, at de får en succes. De vil gerne have en eller anden form for garanti for, jeg skal vide, at jeg tjener 10.000 kroner om måneden, fordi jeg har en husleje. Jamen, der er ikke noget, der giver dig garanti. Fordi jeg kan ikke give dig garanti, fordi jeg ved ikke, hvem du er. Jeg ved ikke, hvad du kan lave. Jeg ved ikke, hvad du kan. Jeg kender ikke din talent. Jeg kan ikke. Men jeg kan garantere dig for, at hvis du følger planen, og du gør det, der bliver sagt, og planen bliver udført, og du kontinuerligt yder en arbejdsindsats og er villig til at lære nye ting, og sætte ind i nye koncepter og ting, så vil du også få en kæmpe succes. Vi har set mange tilfælde på, at folk arbejder 5-10 timer og tjener op til 10.000-12.000 kroner. Så skal du selv lave matematik. Det er sådan, lad os bare give et lille tommelfingerregel. Når du når forbi de 40.000, så er det som regel sådan, at det begynder at multiplicere sig helt vildt hurtigt. Det er sådan noget med at gange ud, så hvis du kan gange 40 med nogle flere tal. Jeg synes, du skal gå på herbalife.com eller kigge omkring nogle af de succeshistorier, vi har. Omkring de danskere, der er. Wow! Så garantien kan du ikke få, fordi jeg ved ikke, hvad du kan lave. Men du kan i hvert fald sikre dig, at hvis du følger planen, kan du meget hurtigt avancere op i vores marketingsplan. Jeg anbefaler du, at du studerer. Herbalife har træningsmuligheder på hbn.com, altså Herbalife Broadcast Network, vores egen video, serie vores eget, hvor vores bedste folk i hele verden går ind og underviser dig godt nok på engelsk, eller på spansk, hvis du kan det. Og så kan du se lidt omkring forretningen, lidt omkring, hvordan du kan virkelig maksimere og lave en verdensomspændende organisation, som giver dig ikke alene penge nu, men også penge langt ud i fremtiden og til din pension. Så din Herbalife-forretning kan rent faktisk blive arvet til dine børn. Så til den tid er det måske rigtig spændende at arve sådan en lille guldforretning. Så du sikrer din succes ved, at du arbejder, ved at du hele tiden lærer nye ting, hele tiden at hjælpe andre med at få succes, og hele tiden ved at være og behandle din forretning seriøst, som en fuldtidsbeskæftigelse. Og fuldtid, det er ikke altid 8-4. Fuldtid, det er ikke altid, at du kan holde fri hver weekend. Du må være der, når Mikkel piver, og du må være der, når Mikkel tuder. Sådan er det. Og giv den gas. Lær alt det, du kan. Deltag alle de træninger, du overhovedet kan presse ned i hovedet. Gå til alle de træninger. Undersøg alt, hvad du kan. Husk, vær aktiv. Vær stabil, vær aktiv og vær kontinuerlig. Så sikrer du en stor succes. Hej, mit navn er Peter Næs Lassen. Jeg er forretningsvejleder og hjælper andre mennesker med at få en ekstra indkomst hjemmefra, ved at arbejde hjemmefra, og jeg har selv min egen forretning, hvor jeg selv arbejder hjemmefra, så egentlig så lærer jeg bare folk det, jeg selv gør hver dag. Mega nemt. Men mange folk har en masse spørgsmål og har svært ved at tage skridtet om at blive selvstændig, og det vil jeg gerne hjælpe dig med. Så hvis du har lyst, så gå ind og tilmeld dig på min hjemmeside, få svar på spørgsmålene. Jeg sender en række videoer til dig, der forklarer dig nøjagtigt, hvad du skal vide. Ting, som folk har spurgt mig om siden 1995. Hver gang vi sætter nye folk i gang, hver gang vi hjælper folk i gang, med ligesom at starte deres egen selvstændige forretning hjemmefra, så får vi de her spørgsmål. Og dem har vi samlet. Men ikke alene har vi samlet dem, jeg har også samlet en hel serie, 14 spørgsmål, som jeg mener, du burde have spurgt mig om. Ting, som folk aldrig spørger om, før det ligesom er kommet i gang. Jeg mener, du skal vide de 14 ting, inden du overhovedet starter på noget som helst. Så gå ind og tilmeld dig, få alle svarene, før du starter, og så er jeg sikker på, at vi ses på den anden side. Ha' det godt, husk at tilmelde dig. Hej.